Oh, ja, hvad siger du så, Katrine? Er det rart at se ham igen? Ja, ja. Jeg synes også, at det er rart at se ham igen. Jamen, søde venner dog. Jamen, søde Henrik. Jeg havde da aldrig troet, vi skulle se dig igen. Jeg kom så også kun for din skyld, Katrine. Du ser dejligere ud end nogensinde. Nu skal du sgu fast få, Mikkel. Ellers ender det med, at Katrine snupper Henrik lige for næsten af dig. Pas du bare dig selv, dit lille. Så, så. I to skal vi ikke se at komme indenfor. Jeg er sikker på, at der er en og anden, der bliver glad for at se dig, Henrik. Oh. Kom nu, Lisbeth. Nej, nej, jeg har ikke tid. Kom nu, alligevel. Ja, det er det nu ikke, de to. Jeg ved slet ikke, hvad jeg spørger uden dem. Undskyld. Ingen årsag. Skulle det være en anden gang? Ja, nej, tak. Jeg vil sige, kender de Claus og Mikkel? Ja, mægtig godt endda. Nå, så kender de måske også mig. Ja, det gør jeg. Selvom du er blevet lidt større. Større? Ja, og kønnere, synes jeg. Jamen, du er da ikke dig? Jo, jeg er mig. Jamen, Henrik! Jeg siger, hvor har du været henne alle de år? Det er en lang historie, den må jeg have til gode. Skal vi gå ind til de andre? Ja.